Der var engang en ninja, der hed Gunnar. Haha, nu har jeg den. Jeg stjæler det mest ultimative i hele verden. Noget menneskeligheden aldrig har set før. Der er den jo, den magiske nissehue. Vi skal passe på den, fordi det er den, der kan teleportere os alle mulige steder hen, når vi har den på. Det her skulle formentlig være nissernes indgang til deres hemmelige skjulested. Hvad er det her for en ske? Det skulle da julemandens ske. Jeg vil nu ringe ud og bestille en dame til nisserne. Nu er jeg i kopirummet, så nu kan jeg kopiere den magiske nissehue i flere eksemplarer. Yes, der skal noget, mand. Ja. Skal I kraftedeme straffes? Nej! Jeg har hørt, du sælger magiske nissehuer. Det er også rigtigt. Så er det kratte åbne næstfængsel, gutter. Så kan I lære det, I forbandede små nisser. Efter en hård dag har jeg nu fået solgt alle de magiske nissehuer, som jeg kopierede. Laver vi her? De er kraftedeme lærte små løgnisser. Hey! Hvad vil I mig? Vil du ikke engang hjælpe os ud?